Godmorgen, tjek, tjek. Der ligger skruekøen. Du har fået lidt for mange æg, men det er så et dobbeltæg, vi prøvede at roe bare for sjov. Så det går nok, det ikke er den, du ligger på. Ja, kan du lige sige godmorgen? Ja. Godmorgen, godmorgen, ikke også? Ja, godmorgen. Man kan tydeligt se, at hun rykker sig ikke. Mod de andre, de stikker af. Det er så snart, man kommer. Plus, de har fået morgenmadslækkerier. Og det er hun da helt ligeglad med. Så ja, hun er vores skokøen, og forhåbentlig er der kyllinger på et tidspunkt.